Hej alle sammen, og velkommen til. I den her video havde jeg tænkt på, at jeg er i gang med de her udfordringer her, I kan stille mig og sådan noget. Så jeg starter bare lige ud med en lille udfordring, man har set før, men jeg er ikke sikker på, at jeg kan klare det, men jeg skal bare lige, det bliver til den her, lige i starten. Men jeg er ikke engang sikker på, om jeg kan klare det. Det plejer jeg aldrig at kan. Og det er første gang, den er taget hul på. Eller den er ikke taget hul på, kan man sige. Og det er den her special. Og der er 500 ml i. Så er det. Jeg tror nok, det er det hedder. Men ja. Men det var det, jeg lige havde tænkt, at vi skulle. Så ja, lad os bare starte. Kom for helvede, den der. Så er der. Jeg ved sgu ikke, om jeg kan, at det spiller. Nej, det kan jeg ikke. Men den er i hvert fald taget hul på. Så prøver vi, og der er ikke tid på, jeg skal bare spille den fucking luft. Den dufter her godt. Okay, 2 sekunder, jeg skal lige og I kan se, den er her. Det er den her. Så I kan se, at jeg ikke bare lige tager den anden. Den her, så skal jeg varme op. Okay. Jeg tog kun lidt, meget lidt. Jeg tog kun lige det her. Det er i orden, det er sgu okay, det er det. Okay. 1, 2, 3. Meget svært der. Det er meget svært. Meget koldt der. Okay, jeg er virkelig ringe til det her, det må jeg sige. Jeg tror næsten, jeg får haters for den her video eller sådan noget. Altså, jeg ved godt, det her ikke har noget med piller at gøre. Men jeg har altid problemer med at bøvse. Men i hvert fald ved at være halvvejs nu. Ja, omkring. Okay. Hvad? Jeg optager, at du kommer med. Din stemme kommer med. Ja, det er fint. Skal du med ind og se film? Ikke lige nu. Ikke lige nu, okay. I orden. Okay, jeg kan sgu ikke mere. Det var min storebror. Det er meget hårdt. Ja. Jeg ved godt, jeg kan tage ret meget. Jeg er bare ikke vant til at bælge energidrik. Jeg kan meget bedre lide at bare drikke dem. Det smager også meget bedre. Men det var det. Tror jeg. Jeg ved godt, det var pisser i den her video. Men det må jeg ikke lige bære nu. Vi ses alle sammen.
Hej hej.